Alle mennesker tror, at de er helten i deres egen historie. Folk vil altid handle ud fra, som om de er helten i deres historie. Snak til personen, som om det problem, de har over det eksterne, rent faktisk er meget større end dem selv. Det er dit mål at guide dem over, som så hen til succes. Som en guide, så er det så 2 mål, du har. Du skal udvise empati, og du skal demonstrere autoritet. Det her, det kan ændre alting for dig. Hej alle sammen, hvordan går det i dag? Det er Nikolaj. Hør her. Det jeg gerne vil fortælle i dag, det er, at den teknik, som skabt af Donald Miller, er noget af det mest geniale, mest effektive måde, at du kan udarbejde din digitale tilstedeværelse i 2025. Det er en af de bedste teknikker i verden. Mange kender til den, mange kender ikke til den. Nærmest ingen i verden kan finde ud af at bruge den til det punkt, som selv hele idéskaberen af den, Steve Jobs, kan. Denne teknik her er en teknik, som selveste Steve Jobs, den bedste præsentation, den bedste mand i hele verden til at præsentere produkter, service i hele verden, skabte den her teknik her, udarbejdet formlen, så kan udarbejde og så skabe allerbedste præsentationer. Og den her teknik her er lige så effektiv til at bruge til at skabe en digital tilstedeværelse i 2025. Ja. Inden vi går i gang, så find en kuglepen, find en notesbog, skriv det her ned. Den her teknik her er noget, som Steve Jobs brugte. Hvis du ikke gider bruge det her samtidig, og du vælger bare at lytte til det her, se det her som en Netflix-episode af House of Cards, så kommer du til at miste så meget ud af det, for det her, det kan ændre for Steve Jobs, ændre for Donald Miller, det ændrer for mig selv, og det kan også ændres for dig. Så lad os dykke ned i, hvad Story Brand formularen SB7 Worksheet, det rent faktisk indebærer. SB7 Worksheet, det var den her metode her til at lave film, som Pixar originalt brugte, dengang Steve Jobs han var med til at skabe Pixar. Formularen den går sådan her, at en karakter har et problem og møder en guide, som opfordrer dem til handling, giver dem en plan, som ender i succes og hjælper dem med at undgå fiasko. Det er alle Pixar-film, der eksisterer, har brugt de her 7 stadier her til at maksimere deres effektivitet og så holde modtageren fast i filmen. Og den her er noget, der virker lige så godt, som hvis du skal lave en hjemmeside, markedsføring, branding, du skal poste noget på LinkedIn, på YouTube, hvad end det er. Det her det virker lige så effektivt til at fange modtagerne og få dem til at handle ud fra, hvad du gerne vil have dem til at handle ud fra, som det at holde fast i en seer af en Pixar-film. Så første punkt det er en karakter. Nå forstå. Alle mennesker tror, at de er helten i deres egen historie. Alle mennesker tror, at de er helten i deres egen historie. Det vil sige, folk vil altid handle ud fra, som om at de er helten i deres historie. Derfor er man nødt til at snakke til dem, som om at de er helten. Hvis du går hen og forklarer, at jeg er helten, og jeg er her for at hjælpe dig, så kommer de ikke til at lytte, fordi de kommer bare til at tro, at en eller anden galt ved ham her, fordi de vil altid selv tro, at i deres historie er de altid selv helten. Så en karakter, snak til personerne, som du gerne vil snakke til, som at de er helten i deres historie. Du er ikke helten, de er helten. Punkt 2 har et problem. Alle mennesker har et form for problem i dit liv. Det er et ekstern, som leder over et intern, som leder over i et filosofisk problem. Det eksterne kan være for eksempel, at de vejer for meget. Det interne så kan være, at de ikke føler sig selvsikre i deres krop. Og det filosofiske er så, at de mener, at de skal være i bedre form, og de skal ikke veje så meget. Identificere, hvad det er, din målgruppes problem er. Forstå, hvad problemet er. Snak til det ud fra, at du opfatter det eksterne, som så indebærer ind i det interne, som så er rent faktisk grunden til, at de gerne vil gøre det, som så bindes over i det filosofiske. Hver eneste mennesker har et problem som et ekstern, og det er dit mål så at finde ud af, hvordan det så går ind i deres interne liv og over i deres filosofiske. Noget, der er større end dem selv, basically. Det filosofiske er noget, der er større end dem selv. Snak til personen, som det problem, de har over det eksterne, rent faktisk er meget større end dem selv. Ikke både end, hvad de rent faktisk selv føler have det interne, men over det filosofiske. Det er større end dem selv. Snak til personen, som at de forstår det tydeligt, at det her det er et meget større problem, end bare det vejer for meget. Punkt 3. Og møder en guide. Forstå, du er ikke helten i den her historie her. Overfor din modtager er du ikke helten. Du er guiden her. Det er dit mål at guide dem over, som så hen til succes. Som en guide, så er det så 2 mål, du har. Du skal udvise empati,
og du skal demonstrere autoritet. Empati viser du med at ikke nødvendigvis at føle deres situation, men at tænke over deres situation, forstå situationen. Du vil ikke at have den følelse i kroppen, som de har, når de forklarer deres interne problem, men du er nødt til at forstå dem, og du er nødt til at tænke over, hvordan det er, at det her problem her rent faktisk kan manifestere over i deres filosofiske holdning til, hvordan verden er skruet sammen. Så det må udvise empati. Vis dig selv, som at du forstår deres problemer, og du kan rent faktisk tænke over det på en måde, at du kan komme til den rigtige grund til det. Og så demonstrere autoritet. Det gør du ved at på en måde vise, at du har gjort det her mange gange før. Du skal ikke lyve om det, men bare vis på en måde, at du er en autoritet i den her branche her, fordi du har gjort det her så mange gange, og du ved, hvordan de her ting her fungerer. Så empati, autoritet, vis det her, og du vil komme der frem selv som en meget, meget stærk guide til at løse deres filosofiske problemer. Punkt 4, som giver dem en plan. Du skal altid sørge for, at der er en klar plan til at opnå deres ønskede mål, for så at løse deres filosofiske problemer. Den plan skal ikke være kompliceret. Mange tror mere er bedre, og mere er ikke bedre, især i dag, når de har adgang til så meget information. Jo mere simpelt, jo mere dybt er det rent faktisk. Så ikke komme mere med en 3-plans plan. Det kan være for eksempel, at hvis du gerne vil have folk til at simpelthen komme i gang med at tabe noget vægt, og du sætter personlig trænerservice, kan du simpelthen bare sige, at hey, book et møde her, mød op til mødet, og så bagefter går vi igennem alting sammen. Så har du givet dem en plan til, hvordan de så kan begynde at tabe vægt. Gør det meget simpelt, og gør det meget, meget svært for dem at sige nej, fordi det her, det er så simpel plan. Det er ikke noget med, at du skal gøre det her, så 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 kommer du i gang med det her. Bare book et møde, mød op til mødet, og så svar på de her spørgsmål her, så er du i gang med at tabe vægt. Det er så svært at sige nej til det, er det ikke det? Super vigtigt det her. Så simpel plan. 3 skridt, ikke mere end det. Få det til at være nemt at sige ja og svært at sige nej. Det skal super vigtigt. Så punkt 5, og opfordre dem til handling. Så forstå, at personer vil altid kun handle, når de bliver udfordret til at handle. Hvis nu du ikke kommer med en klar call to action, eller bare CTA, så vil de gøre ligesom de ser en Pixar-film. De vil bare se den, nyde den, måske tænke over det bagefter, slut, så gå videre i deres liv. Folk handler ikke, mindre de bliver udfordret til at handle. Derfor er dit job at udfordre dem til at handle på en måde. Så du skal i hvert fald gøre det meget klart over for dem, at det her skal de gøre. Book en tid, køb det her, prøv det her nu, gå i gang i det her, et eller andet hvad det er. Kom med en rigtig klar handling over til målgruppen, som så bagefter er afspejling af, hvad det filosofiske problem er. Du skal ikke komme ind på det, før at du rent faktisk har givet dem et filosofisk problem. Så opfordre dem til handling, kom med et klart call to action, kom med et klart CTA, fordi ellers kommer folk ikke til at handle, kommer bare til at sidde og se det, som en anden Pixar-film, en anden Netflix-film. Når det er slut, går de bare videre igennem deres liv. Når de vil udfordre til at handle, er det lige pludselig ægte, de er nødt til at tage handling på det. Og uden et CTA, så kan du umuligt nogensinde gøre salg. Det er det allervigtigste. Man kan ikke få salg, man kan ikke få konverteringer uden et klart CTA. Det er super vigtigt det her. Så vi kommer til punkt 6, der ender i succes. Slå, at folk vil gerne altid have noget ud af det her. Og de vil først kun handle, når de rent faktisk skal se, at der er noget positivt på den anden side af det. Og derfor skal du nødt til at forklare, hvordan deres liv vil komme til at se ud, efter de så har integreret med, hvad du så sælger til dem. Så gør det meget klart til dem, hvordan deres liv vil se ud, efter de har taget handling på den CTA, du så har givet dem. Vis, hvordan deres liv vil se ud, efter at de har gjort det. Vis en positiv side af det hele. Det er super vigtigt. Og så punkt 7 og det sidste. Det hjælper dem med at undgå fiasko. Forstå. Folk er altid mere motiveret af fiasko end succes. Folk vil hellere undgå at miste noget, end de gerne vil opnå noget. Derfor er det endnu mere vigtigt, at du forklarer præcis, hvordan deres liv så kan se ud, hvis de ikke tager handling på, hvad det er, du prøver at sælge til dem. Gør begge dele. Forklar dem succes, forklar dem fiasko, men gør meget, meget klart, hvad fiaskoen er. Fordi folk er meget mere bange for at miste noget, end de er i håb om at opnå noget. Folk handler ud fra er bange for, i stedet for rent faktisk at håbe om noget. Så forklar præcis, hvordan deres liv vil komme til at se ud, hvis de ikke tager handling. Forklar først, hvordan det ser ud, hvis de tager handling. Men hvis du så ikke gør det her, så kommer du til at se sådan her ud. Hvis du gør det her med os lige nu, så vil det her være din krop om 3 måneder. Men hvis du ikke gør det, så kommer du til at se sådan her ud, du kommer til at føle sådan her,
og du kommer til at komme med den her presence her, den her form her igennem livet, resten af dit liv. Gør det meget, meget klart for dem. Det er endnu mere vigtigt end succes. Gør det meget, meget klart, hvad fiaskoen ved hele den her proces er, hvis de ikke tager handling. Super vigtigt. Så vil du lige få en fuld opsummering her på, hvad SB7 Worksheet udarbejdet af Steve Jobs, det er rent faktisk karakterer har et problem og møder en guide, som giver dem en plan og opfordrer dem til handling for at ende i succes og undgå i ende i fiasko. Brug den her formular her til så se, hvordan du så fejler. Viser du dig selv som helten, godt, så viser du dig selv som guiden. Er du ikke helt klar over, hvad det rent faktisk at din filosofiske problem er i din målgruppe? Godt, find ud af, hvad det filosofiske problem er. Har du overhovedet ikke en plan til, hvordan du rent faktisk skal komme i gang med at integrere med, hvad du sælger til dem? Godt, lav en super hurtig 60 plan. Forklarer du meget mere, hvad er succesen i det hele her, i stedet for fiaskoen. Godt, behold succesen. Double down på fiaskoen. Den her plan her, det er det, som Steve Jobs brugte til operationer. Det kan bruges til præsentationer, hjemmesider, markedsføring, sociale medier, tilstedeværelse, branding, alting. Det her er nok noget mest geniale markedsførings, hjemmeside, digital tilstedeværelsesteknik, præsentationsteknik i hele verden. Der er intet mere kraftfuldt. Hvis du gerne vil lære mere, så bare send her en kommentar ned i kommentatorboksen. Jeg vil gerne vide mere. Så skal jeg nok prøve at hjælpe dig med at komme i gang med alt det her. Helt gratis selvfølgelig. Okay? Ha' en god dag alle sammen.